Mit navn er Martin Johansen, og jeg er direktør i softwarevirksomheden Makura. Vi har udviklet vores egen softwareplatform, hvor slutkunder, interne sælgere og forhandlere kan sammensætte, visualisere og prissætte produkter. Vi har arbejdet sammen med PwC de seneste 2 år, hvor de har ydet assistance til opstilling af vores årsregnskab og vores skattemæssige opgørelser. En af de sammenhænge, vi også bruger PwC til, er, at de inviterer os til en række faglige og sociale events, hvor jeg har tilegnet mig en masse nye kompetencer, både inden for nyeste regnskabsregler, men også eksempelvis incitamentsprogrammer til softwarevirksomheder. Så det har alt i alt været en fantastisk oplevelse. Vi ledte efter en partner, som havde stor erfaring med softwarevirksomheder, og som ser os som en samarbejdspartner, hvis virksomheder de vil hjælpe med at vækste. Og derfor var PwC det optimale valg. Vi har af og til haft nogle lidt presserende deadlines med nogle ting, der skulle afleveres, og i den forbindelse har vi altid kunne fat på PwC, og de har virkelig gjort en dyd ud af at hjælpe os med at få de her ting afleveret til tiden.